store fede størrelse i, altså. Ser man godt ud. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Som I kan se, så har jeg dejlige optimer. Okay. I dag der skal vi filme en meget spændende video. Vi skal filme 10 ting, som du ikke må sige til en dreng. Ja. Skal I følge med? Det skal jeg. Vi har også filmet en video på Kender Du Det-kanalen. Der har vi filmet en 10 ting, man ikke skal sige til piger. Der kan drengene jo hoppe ind og se den. Lige få nogle gode fifs til, hvad man ikke skal sige til piger. Det skal vi i hvert fald se på, hvad man ikke skal sige til en dreng. Men inden video her, der begynder helt, så skal vi så ikke lige se, om vi rammer 4.000 likes på video. 4.000 likes. Det kunne være mega fedt. Skal og... det være, at vi laver en video igen? Ja, så omhælder det her med en par to. Husk at subscribe til kanalen, og det gør du lige ned på den lille røde knap. Det er fuldstændig gratis, og det tager mere end et sekund. Er du klar til den første? Jeg er klar. Oscar Hule. Yes. Den første er den inde. Øj. Så kan man tænke sig til, hvad det er. Ej. Vi lægger fandme hårdt ud. Den er... Fuck, det skal man ikke sige. Det er ydmygende for en dreng. Jeg kan forstå altså, med det. Sammenhængen i, at den inde, det er jo ikke, man har... Når man har lagt, kogepladen ind i ovnen. Ej. Det er ikke sådan en af den ene. Det er nemlig, når man to mennesker ligger i en seng, hygger sig og laver ting. De boller. Den er forfærdelig. Ej, hvor er det dejligt. Er den overhovedet inden? Hvad? Altså, jeg ikke... Ja, den er inden. Prøv lige igen så, ikke? Shit, ja. Dag, altså... Den anden ting, det er... Oh shit. Skal jeg åbne den for dig? Ej. Der føler man sig lidt... Ja, der føler man sig godt nok som en p***, hvis man... Vi kender det der med, at så kommer damen lige hjem med sådan en rigtig god tunmakrel der, som man lige skal have på robrøden. En tunmakrel? Et dårligt eksempel. En sodavand. Så skal man, så står drengen der og rigtig lige vise, hvor stærk han er. Så lige åbne den der med marmelade der. Så kan man jo ikke forfalde det. Det er lort, det er jo pisse hårdt. Ja. Nogle gange, ikke? Nogle gange er det nemt nok. Så det værste, hvis kæresten eller pigen kommer over. Hey. Skal jeg hjælpe dig, skat? Skal jeg åbne den? Ja, skal jeg åbne den for dig? Fuck no! Du skal ikke hjælpe mig! Oh hell no, bitch! Og så skal man bare have den der åbne. Jeg er virkelig sulten. Det er fandme også lækkert. Altså, skal jeg åbne den for dig, eller hvad? Nej, nej! Det kan jeg. Det går da ikke så godt for dig, kan vi... Fandme godt åbne den her! Nej, jeg har bare fedtet fingre. Okay. Igen, ikke? Er du klar til tredje ting? Jeg er klar til nummer 3. Okay. Som er en stor fed dag. Eller? Ja. Ja. Så. Bare kom. Når man kompletterer en anden dreng. Ja. Shit. Piger, den er fandme også slem, den her. Har jeg gjort det før? Det skal I fandme ikke gøre. Hvis I går her med jeres kæreste i byen, du har gjort det. Altså det er det mest i kærestøvelsen. Fordi hvis det er en dreng, piger, og de er gode venner, kan man godt sige fuck hende. Jamen der er ikke godt. Hvis man er sådan en kæreste, og man går ind i byen, og du har gjort det før. Har jeg gjort det før? Lort, ja. Og så går man bare der ved siden af sådan, okay. Fuck det her shit, altså. Og du ved, jeg kan godt komme i det der bitch mode nu. Jeg tror jeg sådan, okay, så bare gå til. Nej, jeg har da ikke sagt det. Måske har jeg sagt, at nej, men det drengene gider ikke høre, nej, hvad I piger. Nej, det er jo klart. Hvis man godt kan lide piger, eller hvis man er kæreste, ja. Hvad skal vi have? Ej, skal vi ikke have det her tun her? Tun i vand? Nej, olie er det ikke bedre, hvis man skal lave sådan nogle kabinetter eller sådan der? Ej, no. Jeg vil også bare have dem som... Hallo, no. Han er virkelig sød krøller, ham der. Han er sød krøller, simpelthen. Ja. Det er de, synes, det er nogle rigtig grimme krøller. Krøller. Ej, det synes bare, de er søde. Cirkulerer i hovedbunden, så får man kraft, dør, ikke? Krøller er lort. Hvad er det her tun i vand? Oscar? Er du klar til næste ting? Jeg er klar til nummer 4, fordi jeg kan godt lide piger. Fjerde ting, og det er sådan lidt forskellige ting, for eksempel. Ej, hvor har du små... Et eller andet. Vi snakkede om den, og det var typisk sådan noget små hænder eller små fødder. Du ved, en mand skal være sådan stor, stærk. Og en rigtig stor ostring. En stor ostring. En stor, stærk ostring. En stor, stærk ostring. Når pigen kommer og siger, eller hendes kæreste kommer og siger, ej, du har sådan små ankler. Ej, vi kan passe samme sko. Ej, du kan passe min nye sko. Pisse irriterende. Når det er drenge, så er man sådan, ja, det er sådan lidt ærgerligt, fordi man vil gerne være sådan en stor, stærk ostring. Det er godt, drenge. I vil gerne være stor, stærk ostring. Okay. Like den video, hvis I gerne vil være stor, stærk ostring. Ej, prøv lige at vente. Jeg har små fødder. Hvad snakker du om? Jeg har normale fødder. Det er ikke normalt for dig. Prøv at snakke. Okay, prøv at komme med din fod. Ja, du er en lille mus. Ja, du er en lille mus. Ja. Wow, du har små hænder. Prøv at lægge sådan her. Ej, jeg har ikke små hænder. What, du har små hænder. Prøv at se. Ej, cute, nice, mega sødt. Pis, altså. Det er mega cute. Det er overhovedet ikke sødt. Jeg kan ikke engang nå rundt om min egen pik. Er du klar, hvor nederen det er? Man har så brugt to hænder hver gang, mand. Nummer 5. Nummer
5. Er det overhovedet nummer 5? Det ved jeg ikke, det håber vi. Ellers vil vi lade være med til. Det er mig, der laver det hele. Det er mig, der laver det hele. Vi kan sige det på den her måde, som bare sådan, hvis jeg sagde, jamen det er mig, der laver det hele. Så lyder det sådan mere forståeligt, men de siger, det er mig, der laver det hele. Okay. Så okay. Bitch, det var ligesom mig, der slog græs i går. Kan du huske det? Den er også sådan irriterende. Jeg kan godt forstå det, hvis Franken ikke har lavet en skid. Men det synes jeg også, det er begge veje. Det bliver også beatet over. Ja. Det er mig, der altid laver det hele. Altså, det kan ikke passe. Hvad? Det er mig, der altid laver det hele. Hvad sagde du? Det er mig, der laver det hele. Okay, laver ikke skid. Så bare fordi du står og vasker op, så betyder det ikke, at så betyder det lige pludselig, at jeg ikke var i Bilka i går og handlede i 3 timer i myldretiden med 3, 4, hvor mange børn har vi? 4 børn skrige i baghovedet om, at de skulle have fredagslæg på en lørdag, vel? Nej, det har vi lige pludselig glemt alt om. Jamen, det er fint, du laver det hele. Hvad er det, ikke? Den næste ting, det er, hvad sagde jeg? Den er fandme slem. Den har jeg brugt nogle gange. Det er pisse irriterende. Jeg har nemlig sådan. I går, da lige, vi skulle se et eller andet, og så var jeg sådan, ej, jeg har fået et mega fedt program, det skal vi se. Og du var sådan, ej, bro, jeg gider ikke sige sådan noget bolig noget, og bare mega kedeligt. Så vi det, og også her var helt vild med det, og nu har vi set 10 episoder af det. Hvad sagde jeg? Fuck, det er sjældent. Jeg gider ikke mere. Jeg er fuldstændig færdig med dig. Mus. Jeg gider ikke mere nu. Ej, altså. Det er slut. Okay, nej, jeg synes, det er slut. Prøv at høre. Hvad sagde jeg? Slap dog af. Slap. Man kunne sådan en pølse med her. Ej, du skal lige prøve med mayonnaise på. Smager virkelig godt. Altså, det er mega luksus. Ej, tror jeg sgu ikke. Tro på mig. Prøv lige smag. Ej, det smager godt. Hvad sagde jeg? Det føles mig godt. Ej, jeg har den bedste film, du skal se. Jeg så den her forleden, men altså, så du skal se den. Altså, det handler om sådan nogle heste, ikke? Og det var så god. Altså, ej, altså heste. Hvor du elsker den. Det var sådan nogle mega cute heste. Heste er... Det var sådan nogle mega cute heste. Det er jo heste og pissekæde. Nu skal du se den. Nu skal du tisse til den. 2 hours later. Ej, hvor var den altså virkelig god. Det synes jeg også var virkelig god. Ej, fuck, det var god. Hvad sagde jeg? Ej. Min yndlingsfilm. Er det ikke også din yndlingsfilm? Min... Hestefilmen. Hvad sagde jeg? Hvad sagde jeg? Nu er det nok. Hvad sagde jeg hele tiden, altså? Ja, du sagde det. Altså, kom videre, mand. For helvede, da. Jamen, jeg tror sgu da. Hvorfor er det halvt så øregangen, at jeg hører på dig sige det i ord hele tiden? Wow. Næste ting, det er, ej, det klarer du aldrig. Ja. Ej, det klarer du aldrig, det der. Ej, det er også pisse irriterende. I stedet for at piger, de skulle være sådan, ej, det klarer du aldrig, så skulle det være sådan, du klarer det, du kan godt. Men når man siger det der, du klarer det aldrig, så er drengen bare sådan, så skal de bare klare det, du ved. Det kan også være sådan en omvendt psykologi. På en eller anden måde kan det være godt, men på en eller anden måde er det også pisse irriterende, hvis man bare ikke kan. Ja. Fucking komme op på det træ og hente den fodbold. Jeg skal lige op og hente fodbolden. Ej, det klarer du aldrig. Fuck, jeg skal fandme op og have den bold. Hey, Oscar. Ja. Kan du komme? Ja. Så jeg vil gerne have den her seng ud i garagen. Okay. Jeg tænker, om du vil hjælpe mig med det? Jeg løfter den op. Det er nok det. Ej, man skal have fat i hjørnerne. Altså, det klarer du aldrig der, og så kan du op med det der. Klarer du aldrig? Jeg tror, det er fordi, vi mangler nogle her arbejdshandsker. Jeg henter lige nogle. Det er fordi, man skal have alle på. Hvad forstår du ikke, ved du ikke klarer det der? Næste ting. Det er, hvorfor kan du ikke bare være mere ligesom ... Det kan være altså, når man har en diskussion eller skændes, så når den der kommer på banen, ikke? Altså, det er bare finish. Den er fandme også grov. Ja, altså, den er virkelig slem. Så hvis man begynder at blande søskende ind i det, så er det bare Men det var da irriterende, at du ikke tog mango med, jo. Jeg synes, du er så provokerende, at du taler sådan på den der måde til fordi, mig. Det var dig, der havde ansvaret for at tage den mango med. Hvorfor er det mig, der skulle have ansvaret for det? Fordi det var dig, der ville bede om at handle. Det er ligesom en aftale, vi har lavet. At hver anden dag handler du, hver tredje dag handler jeg. Ej, og så står der mango på sædlen, og det eneste, du glemmer, det er simpelthen det vigtigste, at det er mango. Så når man skal lave spaghetti og kødsovs, er mango bare det vigtigste middel. Så det er jo bare at lære det, at vi ikke nu kan få mad, fordi du har glemt mango. Du taler så nedværende til mig. Nej, det gør jeg ikke. Altså, hvorfor kan du bare være ligesom Elias? Han er i det mindste meget sødere og taler på en meget mere sød måde til mig, i stedet for alt det der mega lort og crap, jeg får i hovedet. Jeg er ready. Ja. En abo. Til den næste er, ej,
den t-shirt har jeg også. Åh oh, nej, den er slem. Det er bare sådan, du går i sådan, åh, den har jeg da også. Ej, hvor fint, så kan vi være, så kan vi rigtig med match og sådan, ej. Fuck no, den her t-shirt smidt ud. Brænder den, jeg er lige glad. Jeg har købt den fedeste t-shirt, ja. Boom! Lad være! Lad være! Lige købt den i hånden! Lad være, Mikkel! Ja! Den har jeg også! Ah, har du også den? Vi har sådan en t-shirt! Fuck, hvor fedt, mand! Så kan vi bare være twins og sådan noget, og matche! Kasper går! Woo! Ej, jeg er så glad, at du har købt den t-shirt! Det kan bare være mega godt! Er du klar til den sidste ting? Jeg er klar til den sidste ting! Den sidste ting! Ej, hvor kysser du dårligt! Ej, puh, jeg oh! Det var den ting. Nej, det kunne. Ej, det er fandme sådan en ting, men altså, jeg tror ikke kærester kunne finde på at sige det til hinanden. Piger, det er i hvert fald noget, I ikke skal sige. Og jeg tror bare generelt, det er også noget, man ikke skal sige. Heller ikke til en pige. Nej, heller ikke til en pige. Men sådan, hvis I kysser med en dreng første gang, og man sådan er til en fest, og man kysser med nogen, så skal man lade være at sige, hey, du kysser dårligt. Hvis man synes, det var dårligt, så skal man bare lade være at kysse igen. Ej, hvor er du elendig til at kysse. Det er helt vildt. Mener du det? Det var egentlig alt for den her video. Og yes. Jeg håber, I kunne lide den, og det var lidt underholdende. Jeg plejer jo ikke rigtig at lave sådan nogle her sketches eller noget. Men jeg tænkte, det ville være mere sjovt at prøve. Og ja, ellers så ses vi bare i min næste video. Hej hej! Hej. Du skal sige, ej, hvor er det dejligt. Ej, hvor er det dejligt. Det var sådan en pisse, jeg vi boller os ikke nu. Der har lige været nogen at kigge på, og det tror vi er bollet. Så det var akavet. Super!